Velkommen til del 2 om fritidsfiskeri. Jeg hedder Jens Ulrik Mouritsen, og jeg vil i denne video vise, hvordan man som fritidsfisker kan fiske efter fladfisk. Først skal jeg samle græs sammen. Jeg skal bruge 2 flagbøjer med henholdsvis 1 og 2 flag. Dernæst skal jeg bruge 2 anker og line til at tøje garn og bøjer. Og vigtigst, 3 rødspættegarn med maskestørrelse på 65 mm. Endelig skal der benzin på påhængsmotoren. Og så er jeg klar til at læsse jollen. Jeg mangler blot vaders og redningsvest. Jeg henter jollen ind og læsser grejet. Det er fornuftigt at holde anker og bøje til de 2 ender adskilt, så der ikke så let kommer rod i linerne, når garnet skal sættes. Så er jeg klar til at sejle til fiskepladsen. Mine flag på bøjerne er fra DTU Aqua, da jeg i dag fisker for dem til et fangstregistreringsprojekt. Men det adskiller sig ikke fra andet fiskeri med rødspættegarn. Jeg vil sætte garn på en bestemt position, som jeg har brugt før, så jeg har taget GPS'en med. Nu er vi fremme ved positionen og kan sætte garnene. Først skal der line på ankeret, så det kan tøjre flagbøjen og garnet. Så skal flagbøjen forbindes til ankeret. I dag blæser det fra øst, så bøjen med et flag skal sættes først. Jeg binder linen på over fløjet og dernæst under. Så står bøjen bedst. Til sidst skal garnet forbindes til ankeret. Jeg sørger for, at alle knuder er solide, ellers kan det være svært at finde tingene igen, hvis knuderne går op. I dag vil jeg lade vinden drive båden under sætningen. Det passer udmærket til den position, jeg er på, og den vindretning, der er. Alternativt kunne jeg holde splidstokken med garn ved siden af båden og bakke garnene ud. Så får jeg mere kontrol over retningen, garnene bliver sat i. Jeg har valgt en position med sandbund og pletter med tang. Ren sandbund kan også bruges, men en sammenhængende tangbund duer ikke til fladfisk. Så er garnene sat, og de skal blot bindes i linen, som er bundet til ankeret. De 3 garn har tilsammen en længde på 117 meter, altså lidt kortere end de lovlige 135 meter.
Da denne ende af garnet er længst mod vest, skal jeg her bruge bøjen med 2 flag. Der skal være fiskerimærke på bøjen, så fiskerikontrollen har mulighed for at identificere mig, hvis de mener, at jeg ikke fisker efter reglerne. Nu skal garnene stå og fange fisk i nogen tid. Mindst 6 timer, og gerne mere end 12 timer. Jeg har sat garnene midt på eftermiddagen og henter dem igen i morgen formiddag. Nu er det på tide at rygte garnene. Vinden er fortsat i øst, så jeg sejler til den vestlige bøje, da det er bedst at tage garnene op imod vinden, så de ikke bliver slæbt hen over bunden. Fremme ved den vestlige ende tager jeg flagbøjen op. Så skal jeg frem til den forreste ende af jollen, hvor jeg kan tage ankeret op. Endelig binder jeg garnet fra linen, og så er jeg klar til at trække garnene ind. Så er tiden kommet, hvor det skal vise sig, om det hele er umagen værd, eller om jeg hellere skulle være blevet hjemme. Er der nogen fisk i dag? Det gør jo en stor forskel, om der slet ingen er, eller bare en enkelt. Og det er altså en god dag, for her kommer en fisk. Det er en skrubbe, og den har viklet sig godt og grundigt ind i garnet, så det tager lang tid at få den gjort fri. Det er heldigvis de færreste fisk, der er så svære at få gjort fri. Mange fladfisk hænger især fast i garnet omkring den benspids, de har på mavesiden. I dag er vinden svag nok til, at jeg kan rygte garnet imod vinden, og det gør det alt i alt lettere. Havde vind og bølger været kraftigere, havde jeg taget garnet ind i medvind. Så havde jeg hurtigt taget garnet op i baljen med tang, fisk og krabber. Så havde jeg bagefter redt ulykken ud hjemme på græsplænen. Alternativet er, at garnet bliver trukket hen over bunden og samler en masse skidt op og kan blive skadet. For at undgå, at jeg kommer til at fiske i for meget vind, tjekker jeg altid vejret på byvejr på DMI. Min erfaring er, at byvejr giver en god oversigt over vejret i dag og i morgen, og især vindforholdene. Det ser heldigvis godt ud. Der er kommet flere fisk i fangstspanden. Det kan blive en god dag. Jeg er også heldig på en anden måde i dag, for der er ingen krabber i garnet. Det er så tidligt på foråret, at de endnu er på dybere vand. Senere kan de blive en plage. Krabberne kan være besværlige at få ud af garnet, og de æder af fiskene, hvis de får tid til det.
Det kan dog begrænse skaden at rygte garnene tidligt om morgenen. Det ser rigtig godt ud nu. Der kommer stadig fisk op. Alle fiskene i dag er skrubber, og her i Kaløvig er det den hyppigste fisk i rødspættegarn. Noget sjældnere er rødspætter, ising, tunge og pikvar. En sjælden gang kan jeg fange en havørred eller en multe, men der er langt imellem. Torsken er helt væk, så det er godt, at den fisk, jeg helst vil fange, faktisk er skrubbe. For kystskrubber smager rigtig godt. Det er derudover en sidegevinst, at der næsten ikke er noget skidt i garnene i dag. Så nærmer jeg mig enden af garnene, men der er endnu en fisk til spanden. Og selvom jeg nu troede, at det var den sidste, kommer der endnu en som rosinen i pølseenden. Det blev til 12 fisk, og det er rigtig godt i Kaløvig. Der er andre steder, hvor det ville være en skuffende fangst. Til sidst er der blot at få samlet anker og flagbøjen ind. Linerne skal rulles sammen, og så er jeg klar til at sejle hjem. Der er stadig et par opgaver tilbage. Fiskene skal renses, og garnene skal renses og reddes ud. Jeg vil vise, hvordan det kan gøres i del 3 af serien om fritidsfiskeri. Her viser jeg så stolt fangsten frem. Alle fiskene er skrubber, og alle uden roven, hvilket ikke er en selvfølge her i april måned. Alle fiskene er også pænt over mindstemålet på 25,5 cm, i det fiskene er mellem 28 og 33 cm.